Velkommen til Fra Slot til Skrot. I dag er vi taget til Slagelse for at se på Ammerskov Ruin, hvor jeg har aftalt møde med lokalhistorikeren Esther Gammeltoft. Hej Esther. Hej Toge. Du er kommet her i dag for at dele ud af din ekspertviden om Ammerskov Ruin. Ja, nu ved jeg ikke, om jeg vil kalde det ekspertviden, men man hører jo lidt i lokalområderne. Ja. Hvornår er ruinen fra? Ja, nu anlægger man jo ikke ruiner som sådan, men derimod klostre. Ja, selvfølgelig. Hvornår er klosteret så fra? Jamen, Anderskov Kloster blev anlagt i 1164 af kong Valdemar den Store, som var søn af Knud Lavard. Og faktisk så var det første johanniterkloster i Danmark. Hvad brugte man så sådan et til? Klosteret det blev blandt andet berømt for sit hospital, som blandt andet behandlede spedalske. Og så efter reformationen i 1536, der overtog kongen så slottet. Og så blev det så i mange år brugt af konger, og specielt af Frederik den anden. Som så har lagt navn til et hotel lige over på den anden side af vejen? Ja, men så i 1774, der blev det solgt på auktion. Og så rev man så kirken ned, og slottet blev solgt flere gange, og de tilhørende landområder blev opsplittet og solgt fra. Men så i 1814 blev det meste af slottet revet ned, og murstenene solgt på auktion. I slutningen af 1800-tallet blev klosteret så udgravet. Og faktisk i Anderskov Klosters sejl stod Johannes Døberens hoved mellem to kors. Altså man så et hvidt kors på rød baggrund, og det er muligt, at Dannebrog faktisk stammer herfra. Så Dannebrog kan stamme helt herfra? Ja, det er muligt. Vi er så rykket indenfor. Ja, nu står vi så i det, der var kirke, som så nu er urin. Det var her. Ja. Hvorfor blev bygningen så revet ned? Jamen, det blev revet ned efter Frederik den andens død, og i 1816 der forsvandt de sidste rester. Okay. Tusind tak for den dejlige historie. Selv tak. Det var så alt fra Slot til Skrot i denne uge. Hvis I vil vide mere om udsendelsen, kan I gå ind på vores hjemmeside. Følg med i næste uge, når vi tager til Bornholm og besøger Hammershus. Hej hej.